Jeg svarer ikke for flere spørgsmål om Lotte Kofod. Nå, så tak, så er pressemødet forbi. Ja, hvorfor ville jeg gå hen og lave en video, hvor jeg var så led? Det er fordi, du er en hykler. Og der er ikke nogen, der kan lide hyklere. Det er ikke fordi, jeg ikke kan lide SF'ere. Det er fordi, du er en SF'er, og du har lånt imaget af at være en, der kærer dig om feminisme og om ligestilling og om at beskytte kvinder og de svage. Og så viser du dig at være en hykler. Det kan vi ikke lide. Specielt ikke, når du fremstår super arrogant og afviser at tale om det overhovedet. Det kan også sætte mit pis i kog, når de hykler over på højrefløjen, over ved Liberal Alliance og Konservative, hvor de ikke kan finde ud af at respektere andre folks ophavsrettigheder. Der fortjener de også at blive gjort grin med. Vi havde jo nok håbet, at du på eget initiativ var kommet med et svar nu på, hvad fanden det egentlig er, der er foregået. Nu går jeg ind og køber nogle kunstige tatoveringer, sådan så jeg og gutterne i mandsjuvenistisk ungdom kan sidde med myggetatoveringer og sidde og grine i skægget. Ikke for at latterliggøre kvinder, ikke for at latterliggøre sagen, men for at latterliggøre dig, myggesøster. Ja, konen siger godt nok, at vi hverken er mænd eller unge i mandsjuvenistisk ungdom, men så kan vi i det mindste sige, at vi er myggesøster sammen med dig. Men det, der slog mig ved dit pressemøde, det var, hvor træt du så ud til sidst. Du så virkelig, virkelig træt ud, og jeg tænkte, hvor træt er det, hun ser ud? Og jeg prøvede på at komme i tanke om trætte folk, du var lige så træt som. Og der var ikke rigtig nogen, der matchede. Før det var, at jeg kom i tanke om en, der var rigtig træt. En, som har været død i mange år, og i al den tid boet nede i undergrundsbanen. Så træt her. Det vil være et temmelig godt match på, hvor træt du så ud over at skulle svare på de spørgsmål, som brænder sig lidt på hos os. Ja, det er fra filmen Ghost jo. En ganske udmærket film fra 1990. Jeg vil være så led at sige, der er sgu en vis lighed, er der ikke? Nå, vi håber på at få nogle svar på spørgsmålene i næste uge måske. Mig og dine andre myggesøstre i mandsjuvenistisk ungdom hæpper på dig. Don't laugh.